Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag, der sidder vi inde på en helt ny serie faktisk. Det er strandet.net. Der skal nok være IP i beskrivelsen. Men det her, det bliver en helt ny serie, fordi at jeg har tænkt mig bare at lave 2 serier måske, og så 3 videoer om ugen måske. Det er fordi jeg godt kan lide at lave serie og sådan noget. Så vi får i hvert fald en serie herindefra. Og så kommer der måske også en serie for Freakyville. Hvem ved? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke endnu. Det kommer an på, hvad I synes, at vi skal lave og sådan noget. Ja. Så det her det bliver en serie. Altså jeg tror bare, det bliver en serie indtil at jeg kommer op. Så kan jeg lave en sæson 2, hvis I vil. Og jeg har købt Rank High, som I kan se der. Og ja, så det er meget fedt. Jeg tænker lige vi kan, så jeg har adgang til donatorhytterne, så vi kan lige gå ud og sælge, eller nej, ud og hen og høste min farm. Fordi jeg tror den er fuld opgroet lige nu. Det kan også være der er noget der ikke er opgroet. Nej. Men i hvert fald så vil jeg lave en serie herindefra, fordi at jeg tænker at det kunne være meget fedt, sådan bare at lave en serie herinde. Og jeg kan også bare godt lide at lave serier. Jeg har også set mange andre YouTubere lave en serie, Saki og Versinger og sådan noget. Så det kunne være meget fedt at prøve. Men altså I bestemmer jo om jeg skal lave om jeg skal blive ved med serien, eller jeg skal lave nogle andre serier. Det må I meget gerne skrive ned i kommentaren. Og så må I endelig huske at like og subscribe, fordi at ja, det vil være rigtig fedt. Det vil være rigtig fedt i hvert fald, hvis I gør det. Så okay, jeg fik 41 for min nederste etage. Der er noget der ikke er opgroet. Det kan godt være fordi jeg ikke har nogen fakler her. Har vi nogen der? Sådan der, og så kan vi lige komme nedenunder og sætte nogle der. Nå, sådan der. Så, ja, det bliver da fedt. Jeg tænker også, altså, det bliver da meget fedt at lave en serie, fordi så er det ikke kun sådan bare noget, hvor vi sidder og spiller på en anden server. Jeg kan også, altså, I bestemmer, jeg kan også spille en super awesome. Jeg kan lave lige hvad jeg synes at jeg skal. Så husk endelig at smide det nede i kommentaren. Fordi at så ved jeg hvad I synes, og hvad I synes at jeg skal lave, og så kan jeg sådan ligesom finde ud af det hen ad vejen der. Der var lidt træ. Og jeg er i beta, fordi at jeg har spillet lidt herinde. Det var før jeg oprettede min YouTube kanal. Så spillede jeg lidt herinde. Og så kom jeg i beta, og så har jeg ikke rigtig spillet videre derfra. Så jeg tænker vi kan måske gå ud og PvP lidt, eller hvad I synes. Vi kan godt bare prøve at gå ud og dræbe nogen. Vi kan også lave mit nej, det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke til. Ja, så kan vi prøve, så kan vi bare gå ud og prøve at dræbe dem. Eat. Skal vi se, om der er nogen her. Så kan det være svært at få nogle gode ting måske. Hvem ved, det kunne være meget fedt. Da jeg spillede herinde før, der var det at jeg havde en celle som donatorhytte her. Og det gik faktisk meget godt. Jeg havde sådan 15 sådan oppe i Bersa. Og indtil der skete det at jeg var på ferie. Nej, jeg var på ferie, ja. Og så blev min celle, så havde jeg ikke købt nok dage til min celle. Og så havde den været unrented.
Og så er der en anden, der har købt den og taget alle tingene og sådan noget. Jeg havde sådan 13 stacks brød, tror jeg. Fordi jeg ikke tør at sælge, uden at jeg har en af mine venner med. Lidt pivskedagtigt, men whatever. Nej, jeg er død. Rip. Vi kan også lige tage kit. Hej. Så kan vi lige gå og lidt mine lidt måske. Ej, det ved jeg ikke. Kom her, kom her, kom her. Yes. Easy kill. Vi kan også, hvad hedder det? Men I skriver ned i kommentaren, hvad for nogle, hvad hedder det, ting jeg skal lave og sådan noget, fordi at, hvad jeg skal lave på min YouTube-kanal, det vil bare være fedt, fordi at, så finder jeg ud af, hvad I gerne vil se, og så kan vi sådan, så er det sådan lidt nemmere for mig, at gør jeg glad med det, som jeg laver. Det er faktisk nogle ret af jernblok, kulblok og lapisblok. Og så er det sådan lidt sjovere for mig, når jeg ved, hvad I vil. Og sådan noget. Kan du skifte teksturpack? Den gider jeg faktisk ikke, den der. Så var det der. Skal lige loade. Okay, det er faktisk ret meget. Sådan der, endelig. Okay. Jeg tænker bare, at vi... Nej, jeg gider ikke mine herovre. Jeg mener selvfølgelig over donatoren. Nå, jeg kan godt trække, hvis I skal mine herinde. Eller bare i hvilken som helst mine måske. Og jeg har sådan en lidt god pickaxe. Så tag sådan 3 lag, fordi at hvis... Eller det gør jeg i hvert fald. Det er sådan meget smart, synes jeg. Fordi at så går det sådan, så er det sådan meget, så tager du sådan ret meget af det, som du kan sælge for meget. Og så går du ikke glip af sådan ret meget. Det gør jeg i hvert fald. Så, og den taktik kan jeg faktisk godt lide. Den er bare god. I kan også skrive ned i kommentaren, hvilken teksturpacks jeg skal på. Alt muligt. I må også meget gerne skrive ned i kommentaren, hvis I kan lave en intro eller noget. Så kan vi lige snakkes videre sådan noget. Det kunne være meget fedt. Men jeg tænker lidt, at jeg starter en serie med en af mine venner inde på Freakyville Prison, hvis det er. Jeg kan også starte en Skyblock serie. Eller hvad I nu gerne vil se. Jeg er fuldstændig ligeglad. I må gerne bestemme. Bare det ikke, altså det skal bare ikke være sådan noget tavny eller sådan noget. Jeg tror mest det skal nok være faction. Hvad hedder det? Skyblock, Prison eller hvad hedder det? Nej, så er der ikke mere. Er der? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke om der er mere. KPP. Det er det. Jeg kan også lave en KPP. Det bestemmer I jo helt. Altså, det er helt op til jer. Meget jeg fået til videre, ikke så meget. Nej, det bliver nok lidt kedeligt i længden, det her. Så, vi kan lige gå og sælge. Så se hvor mange penge vi har nu. Og så se hvor mange penge vi har bagefter. Jeg vil lad være. Please, yes. Sådan. Nu skal jeg til at trykke helt vildt mange gange. Selv. Her. Det her, det tager så sygt lang tid. My god, mand.
Ej, det tager så lang tid det her. Nå, der. Så har vi lige solgt alt sammen nu her. Ja, det har vi. Så er vi oppe på 8. Vel 6.953,93. Nej. Der er en 3 for mig lige lidt. Okay, Russer Ronny. What en mærkelig navn. Russer Ronny. Det er lige værd. Der er også en, der hedder Despacito. Ja. Whatever. I må også gerne, altså, vi kan også lave Hypixel, hvis det er, I gerne vil sige. Damn, go away. Vi kan også lave Hypixel, hvis I gerne vil sige det. Der kan jeg lave sådan en episode hver uge. Ja, der kommer i hvert fald til at køre 2. Vi kan også lave en vagtserie. Det kan vi gøre. Hvis I gerne vil se det. Så ja. Det kunne være meget fint. Men undskyld hvis jeg ikke siger så meget. Det er bare fordi jeg ikke ved hvad jeg skal sige. Ja. Sådan. Så kan vi lige smække det her ind. Vi kan også, altså jeg har sådan en metode med, at jeg unrender min celle nogle gange, og så kigger jeg sådan på alle de her celler, og så finder jeg sådan en celle, og så tager jeg den, og så tager jeg bare alle tingene fra den. Det gør jeg nogle gange. Det er sådan, det kan vi også lave en episode med, hvor jeg bare kun raider andre folks celler og sådan noget. Det kan vi godt lave. Det kunne også være meget fedt, ja. Men der kommer i hvert fald en serie herinde fra, og så måske eller så en serie fra noget som I gerne vil se. Så der kommer måske 3 serier, så kommer der også dem med min ven. Så det er egentlig meget fedt. Jeg tænker at den her video den snart slutter, fordi den skal heller ikke være de her afsnit, de kommer til at være sådan 15. Lol. De kommer til at være 15 minutter. Ja, 15 minutter, 20 minutter sådan agtigt. Men i hvert fald, så vil jeg sige tusind tak fordi I er så med. Husk at smide et like og subscribe endelig til min channel, kanal, dansk. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.